Goddag derude. Mit navn er Karan herinde fra Autolude her. Og i dag så vil jeg snakke om tospandsmetoden her. Når man vasker sin bil, så er det virkelig vigtigt, især ved håndvasken, når man skal anvende og vaske bilen med selve vaskehandsken for bilshampooen. Så er det vigtigt, at man har to forskellige vaskespande. Og der har vi, der er det ude ved det, for at undgå snavs og så få ridser på lakken, så har vi de her to bundfilter her, som man lægger ned stille og roligt. Og grunden til, at man bruger faktisk tospandsmetoden og man anvender to bundfilter, det er simpelthen for at minimere selve ridser på lakken. Og hvis man faktisk bare vender en vaskespand, så faktisk er der stor risiko for, at du faktisk tager snavset med op igen. Så jeg kan lige vise jer det faktisk her. Og så er det vigtigt, at man tager det ned her i. Og jeg går godt rundt. Og så for en sikkerheds skyld, så vrider man den lige. Så man lige får 100% sikker på den sikkerhedsmæssige, at man får alt selve det der snavs væk. Og så lægger man det faktisk bare i igen her. Og så kører man på den næste panel.